I den her video skal vi snakke om procentregning og hvor let man kan komme til at lave fejl, som for eksempel ender op på en mælkekarton. Og også hvordan man kan spotte sådan en fejl her, fordi et mælkekarton her er nemlig et rigtig godt eksempel på det. Den her mælkekarton, der står der nemlig, at der er blevet lavet en ny type mælkekarton, som er mere miljøvenlig. Det er jo super fedt. Der står også, at de har udviklet den her mælkekarton, så det nu er karton 2.0, og at de siden de skiftede fra den almindelige mælkekarton til den nyeste udgave, altså 2.0-kartonen, har sparet 35% på CO2-forbruget ved at fremstille mælkekartoner. Så er det så, at man lige kan stille et spørgsmålstegn her, fordi at når de sparer 20% fra den almindelige karton til den første miljøvenlige karton, så har de altså sparet, det kan være måske lidt svært at se, men her der står 20%, og herover der står der 15%. Det er jo rigtigt nok, at hvis du lægger de her to til hinanden, jamen så får vi jo 35. Men det er jo her, der er noget, der går galt, fordi når du trækker 20% fra et tal, så bliver det tal selvfølgelig mindre, og så får du et nyt tal. Hvis du trækker 15% fra det tal, så er det jo 15% af det nye reducerede tal, og ikke 15% af det tal, man startede med. Det er derfor, at vi lige kigger lidt på det her eksempel, fordi hvis vi nu forestiller os, at en mælkekarton udleder 350 gram CO2. Hver gang man fremstiller sådan en mælkekarton, så bliver der altså udledt 350 gram CO2. Og det her det er et tal, som vi bare har fundet på. Det har ikke noget hold i virkeligheden. Det er bare, så vi har noget at regne med. Så laver vi altså en ny mælkekarton, som bruger 20% mindre CO2. Så det vil sige, at vi skal tage vores 350. Lige nu der glemmer vi bare lige enhederne. Og så skal vi reducere det med 20%, og det gør vi ved at gange det med 1 minus, og så altså procent her, man skrevet som decimaltal, og det er jo så 0,2, og det er jo det samme som at sige 350 ganget med 0,8, det er jo så lige med 280. Så bliver der lavet en mælkekarton 2.0, eller en grøn mælkekarton 2.0, hvor man har reduceret CO2-forbruget med yderligere 5%. Det må så være 15% af de her 280, og ikke de her 350. Så hvis vi nu tager og siger 280 ganget med, og så siger vi så 1 minus 0,15. Det er jo det samme som at sige 280 ganget med 0,85. Og det regnestykke, det bliver 238. Så nu har vi altså, det her, det er den mængde CO2, i forhold til det tal, vi opfandt, det er den mængde CO2, der bliver brugt på at fremstille mælkekarton hernede 2.0, i forhold til den almindelige mælkekarton herover. Så herfra, fra den almindelige til den nyeste karton, der kan vi jo så finde forskellen. Så hvis vi nu siger 350 minus 238, og så dividerer vi det med det oprindelige 350, og så får vi 0,32. Og så kan vi gange det med 100%, for at få det i procent i stedet for bare decimaltal. Og så har vi jo så 32%. Der kan vi godt se, at det er jo ikke det samme som 35%. Det er rigtigt nok, det er tæt på. Ikke desto mindre, så er det altså et andet resultat. Og så skal vi altså tage et eksempel mere. Så nu skifter vi lige farve til eksempel nummer 2. Det er så eksempel nummer 2 er fra en artikel i Politiken, hvor at en af journalisterne blandt andet har en historie med fra Folketinget tilbage i 90'erne, hvor et folketingsmedlem stod og læste op fra en rapport om borgernes brug af bibliotekerne. I rapporten kunne han læse, at 30% af de danske kvinder, de brugte ikke bibliotekerne. Og 39% af de danske mænd, de brugte heller ikke bibliotekerne. Så altså 30% af den kvindelige befolkning og 39% af den mandlige befolkning brugte, her kan jeg lige skrive her, ikke biblioteker. Ud fra de her to tal, der kunne det her folketingsmedlem altså konkludere, at 30% af den kvindelige befolkning plus 39% af den mandlige befolkning jo måtte betyde, at 69% af den danske befolkning ikke brugte bibliotekerne. Og der er jo noget galt her, fordi man kan jo ikke sammenligne, eller man kan ikke lægge to grupper, der ikke rigtig har noget med hinanden at gøre sammen. Det er jo kvinder og mænd, vi taler om, så derfor så udgør de her 30% jo ikke noget sådan i forhold til hinanden. Så derfor er det helt forkert at lægge de to tal sammen.
For at lave det her regnestykke korrekt, så er vi lige nødt til at lave den antagelse, at der i Danmark er præcis lige mange mænd og kvinder. Altså 50% af hver type. Hvis vi så antager det, jamen så siger vi, at 50% af hele den danske befolkning, det er kvinderne. 30% af dem, de bruger ikke biblioteket. Så hvor meget er 30% af de her 50%? Jo, der ganger vi jo så de her 50% med 0,3. Fordi så er det, vi kan finde 30% af 50. Og 30% af 50, det må så være 15%. Det vil altså sige, at de kvinder, som ikke bruger bibliotekerne, udgør 15% af den samlede befolkning. Det samme regnestykke kan vi lave for mændene, hvor vi så siger 0,39, fordi det er jo 39%. Og så får vi så 19,5% af den samlede befolkning. De her to tal kan vi så lægge sammen. Hvis vi bestemmer, hvor mange procent af den samlede befolkning, der ikke bruger bibliotekerne, så vil vi jo så skulle sige 15% plus 19,5%. Så kan vi lægge de to sammen, og så får vi altså 34,5% af den danske befolkning bruger ikke bibliotekerne. Det vil være den rigtige måde at lave det her regnestykke på. Men det er altså ikke helt det, der skete tilbage i Folketinget. Det sidste eksempel, vi har med her, det er Rantes regning. Og det kommer fra en reklame og en radioudsendelse, som Matematikcenter var med i på Radio 24/7, hvor at en af radioværterne havde været i biografen og set den her reklame, hvor at en datter siger til sin far, at vi sparer 2% på uddannelserne hvert år, og det betyder, at om 10 år, så er vi blevet 20% dummere. Så du, hvis regnestykket lige til at starte med er 2% i 10 år, jamen så er det lige med 20% fattigere eller dummere, som det så bliver oversat til her. Det vil jo sige, vil svare til, at vi sagde 2% ganget med antallet af år, altså 10, og så får vi de der 20. Problemet er, at det ikke sådan, man trækker noget fra eller lægger noget til procentvis, fordi så foregår det nemlig lidt anderledes. Der skal vi nemlig sige 1 minus, og så det vi sparer, de her 0,02, som er jo 2%, og så sætter vi det i en potens, som i det her tilfælde er 10, fordi det er antallet af de terminer, vi nu har, 10 år. Og det her, det bliver så 0,817. Hvis vi så gerne vil finde ud af, hvad det svarer til i procent, altså i forhold til de her 20%, så skal vi bare sige 1 minus 0,817, og så får vi 0,183. Sådan her. Og de her 0,183 kan vi så gange med, så siger vi 0,183 gange med 100%, og så får vi så 18,3%. Og forskellen er jo, at hvis man har et eller andet beløb, det kunne også være noget, man havde stående i banken, hvor i stedet for at trække fra, så ville du måske lægge til, hvis vi bare satte et plus foran her, eller satte et plus på her i stedet for minus, så ville det blive lagt til. Jamen det er jo fordi, at hvis man nu har, ja, 1000 kroner i banken, og man lægger 2% til, så har man så efter et år, så har man 1020 kroner. Og der skal man jo ikke så sige, jamen så næste år, så tager vi også 2% og lægger oveni i de oprindelige 1000 kroner. Nej, nu er det jo de 2% af de 1020 kroner. Det er det samme, der foregår her, bare den modsatte vej, altså hvad vi trækker fra. Og det er det, der gør galt i den her reklame. Og altså man kan sige, det er jo ikke fordi, det er meget fra, det er 1,7%. Men når det er store milliardbeløb, der det drejer sig om, jamen, så betyder det jo noget. Så vi kan sådan set være glade for, at der er sparet 2% i 10 år, i stedet for 20% samlet set i løbet af de her 10 år.